navn er Karen Hall, og jeg har Kobbesmølle Bed and Breakfast. Ja, den grønne omstilling og den bæredygtige livsstil er vigtig for mig, for jeg synes, vi skal passe på vores jord, vores alting, vores dyreliv, diversiteten. Jeg elsker, at alt kan leve naturligt, og så skal vi mennesker passe på ikke at forstyrre naturen alt for meget. Og så kan vi få det tilbage, at naturen giver os en masse sund ro og masser af gode oplevelser. Har det givet mening for dig at være med i det her projekt Next Step Himmerland? Det har givet mig rigtig meget mening at være med i Next Step Himmerland, fordi jeg har fået muligheden for nogle konsulenter og rådgivere, som jeg ikke ville have kunne fundet og kommet så hurtigt videre og fået en rigtig god basis for min virksomhed. Hvad tænker du, sådan, du har fået ud af sådan selve forløbet her i Next Step Himmerland? Har det givet lidt mere, så du tænker, at du er på vej mod en grønnere omstilling? Jeg er klart på vej mod en grønnere omstilling. Og få det fortalt, og få det ud, at det ikke er bare, altså et bed and breakfast, hvad er det i folks bevidsthed? Mit bed and breakfast er noget andet end nok det mest traditionelle bed and breakfast. Og derfor er det vigtigt at få det fortalt. Så jeg har været rigtig glad for at komme med i Destination Himmerland. I første omgang tænkte jeg bare, at de kunne hjælpe mig med at få mine gæster. Men det er jo ikke det, Destination Himmerland skal. De forløb, Destination Himmerland har hjulpet mig ind til, gør, at jeg bliver meget bedre fokuseret og professionel med at få min virksomhed til at fungere på den måde, jeg gerne vil have den til at fungere. Med de tanker, jeg har bag. Og så har jeg været så heldig at få det her rådgivningsforløb. Jeg hedder Lene Høgh og er selvstændig kommunikationskonsulent. Og jeg har rådgivet Karen Hall her hos Kobbesmølle Bed and Breakfast om at få kommunikeret sine budskaber ud på bedst mulig vis, og med særlig fokus på det grønne og bæredygtige, som karakteriserer hendes Bed and Breakfast. Vi har haft et rådgivningsforløb på 10 timer, hvor jeg har rådgivet Karen om, hvordan hun får sat fokus på de ting, som hun gør her hos Kobbesmølles Bed and Breakfast for at give gæsterne en god oplevelse. Jeg har hjulpet hende med at finde frem til nogle sådan kerneord i hendes fortælling, som hun så kan bruge på sine forskellige platforme. Og så endte vores forløb egentlig med, at jeg har givet Karen en liste over, hvad hun kunne sætte i værk af forskellige initiativer. Hun er allerede i fuld gang, så det har været super spændende og et stort privilegie at få lov til at hjælpe med den her opgave. Alt det kursus og støtte, jeg har fået igennem destinationen og Next Step Himmerland, det gør mig bare mere kompetent til at komme videre og sætte en retning for, hvad jeg gerne vil videre med også. Nye mål. Nye mål. Ja.